Dette, mine damer og herrer, er jordens fremtid. Det kom til mig i et syn, en drøm. Jeg så det med mine egne øjne og briller. Dette er sekten Bivers Vidner, som er blevet grundlagt for 3 år siden. Formanden Biver Knudsen har i 3 år troet stærkt på, at jorden går under i december 2012. Jeg, Jennifer Larsen, har tænkt mig at følge og dokumentere denne sekt til den 21. december, hvor jorden ifølge Bivers Vidner vil gå under. Jamen, hvad har du ved om tænkt, når vi skulle gå, manden? Men det er jeg jo helt vildt bange, altså. Nej, dog. Jeg så i min åbenbaring, at den eneste måde at overleve er, hvis vi bygger en båd. Bivers Ark. Ja, og jeg er den udvalgte. Det er min mission at føre jer til paradiset. Hvad er dit navn? Mit navn er Jytte, og Biver er min mand. Ja. Tror du, at jorden vil gå under den 21. december? Om jeg tror på hvad? Ej, nu må jeg lige. Der er ikke noget, jeg tror mere på. Det er ikke engang julemanden. Nej, det er ikke noget, jeg tror. Det er noget, jeg ved. Det er faktum. Punktum. Hvorfor tror du på det? Det ved jeg ikke. Det er fordi, at min mand han er en udvalgt. Ja, det er det. Hvordan kan du vide, at det ikke bare var en helt almindelig drøm, han drømte? For det var det ikke. Det var ikke bare en almindelig drøm. Det var en åbenbaring. Ja, det var det, det var. Julen er på bussen. Rund, rund, rund. Rund, rund, rund. Rund, rund, rund. Julen er på bussen. Rund, rund, rund. Gennem hele byen. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej til havnen. Vi skal sejle med Bivers Ark, tror jeg den hed. Hvad tror I, der kommer til at vente jer derude? Hvad? Nej, Bodil, det er jordens undergang, der venter os. Hvad mener du om jordens undergang? Altså, jeg er bare bange. Men hvis Biver, han kan føre os til paradiset, så tror jeg ikke, jeg er så bange alligevel. Den båd ser ikke sikker ud. Er du sikker på, at det er sikkert? Troels, hør du på mig, min ven. Det handler ikke om sikkerhed. Det handler om tro. Nu hvor det er blevet den 21. december, hvad forventer vi så, der sker nu? Så skal vi bare vente. Og det er det, vi gør. Ja, det er godt. Var det det? Ja. Vi må prøve igen næste år. Det kan være på fejl.